fordi, at der er rigtig mange forskellige personligheder, så det er ikke sådan, at du skal være på en eller anden bestemt måde, du kan være dig selv. Og så er det sådan, der er plads til alle, og hvis du er 13 dage, så gør det ikke noget. Altså det er ikke sådan, ja, det er ret dejligt. Jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt at sådan øve replikker og øve scener og sådan noget. Men samtidig synes jeg også, det er sjovt, når vi har improvisationsøvelser, fordi det sådan, så lærer man hinanden lidt bedre at kende og sådan slipper tøjlerne lidt, fordi når man har så meget stress og sådan noget i hverdagen, så er det ret dejligt at sådan få lov til bare at slappe af. Og herovre, der har vi de 3 små bjerge. Så er det sådan, at der er en lille historie om Lille Ib. Hver gang Lille Ib bliver nævnt, skal Lille Ib rejse sig og gå en runde. Hvis mor bliver nævnt,